Dataopsamlingsprogrammet Digital DM2000. I profilfanebladet under tilføj CPR indtastes patientens personnummer 06063 2065, eller det hentes fra DICOMPACT-serveren ved tryk på Query Worklist. Der indtastes operatørens navn, lægens navn, patientens navn, her Jens Jensen, samt kommentar om patientens symptomer, hvis der ønskes at ændre eller indsætte hospitalets navn, sker det i menupunktet Funktioner, Indstillinger, Hospitalsinformation. Er det første gang programmet anvendes, skal det kalibreres til DM2000, og proceduren hertil og andre programindstillinger findes i PC-manualen. I konfiguration kan der vælges imellem forskellige perifere trykundersøgelser. Her distal tryk, der vælges det segment, der skal måles på. I tilfælde af en efterfølgende arbejdstest, gambåndstest, markeres det i boksen, så fremt den forestående undersøgelse er efter arbejde. Først indtastes henholdsvis højre og venstre armtryk, hvilket gentages indtastet og igen gemt ved undersøgelsesslutningen. Og så frem patientpalpationen undersøges, markeres i rullemenuen det mest distale niveau, hvor der på henholdsvis højre og venstre side føles pulsation. Derefter indtastes målt hudtemperatur på fod eller tå, og boksen med højdejustering udfyldes med den lodrette højdeforskel fra hjerteniveau til målested og især ved siddende patientstilling. Pulsen kan ligeledes eventuelt indtaste. Det hele gemmes inden fortsættelse. Ved aktivering af startknappen på DM2000 igangsættes trykmålingen med manchetfyldning. Ved endnu et tryk startes udluftningen, samtidig skiftes automatisk til fanebladet dataopsamling. Herefter ses tidsoptagelsen med de påtrykte impulstryk illustreret og med trykket illustreret som gul søjle til højre. Manchettrykket ses at falde, udluftes langsomt, ud fra det begyndende manchetfyldte suprasystoliske trykniveau. Kurverne tegnes identisk på skærm og papir. Når trykket når det niveau, hvor volumenet distalt for manchetten stiger, ses afbøjningen på skærm og papir. Blå er højre tå og rød er venstre tå. Når udluftningen stopper, skifter programmet side til data, hvor kurverne vises i komprimeret og fuldt udstrakt form med amplituden automatisk maksimalt forstærket. Y-aksen er dynamisk, hvilket tydeliggør afbøjningen. Tangenter indlægges herefter med musen, og der, hvor de krydser hinanden, registreres det aktuelle tryk, jævnfør aflæsningen i ruderne til højre. Her er tillige angivet indeksene for det procentiske tryk, der distalt resterer. Hvis man ønsker at gemme eller udskrive kurverne, er dette muligt ved at højreklikke på datoen i menuen til venstre og vælge eksporter grafer. Mappen, hvor graferne gemmes, kan alternativt omvælges i menupunktet Funktioner og Indstillinger. I journalfanebladet udpeges de tryk, som man har målt, og omgående udregnes en middelværdi af de tre på hinanden følgende trykoptagelser, som blev målt. Middelværditallet kan herefter eksporteres til journalbladet, og det er muligt at vælge forskellige typer af journaler, som f.eks. hudperfusion eller arbejdstest med videre. Journalen viser patientens armtryk, distale tryk, de grafiske afbildninger af trykkene, samt de udregnede indekser, for eksempel 2 i forhold til armindekserne i procent for den pågældende patient. Hvis man har købt mulighed for brug af DICOM-modulet, findes en knap, som automatisk sender journalen
til PAX-serveren. Herefter er undersøgelsen slut.